PowerPoint IT-opgave. Jeg vil indsætte 2 handlingsknapper. Det gør jeg ved at gå op i indsæt, trykker på lyd, og så tager jeg en herfra, og der tager vi bare lige den der, og vi vælger så, at den bare skal starte automatisk. Den ene, den anden, det er sådan en telefon. Den vil så vælge, at den der klikkes. Det er sådan de 2 handlingsknapper. Så laver vi et nyt dias. Og der vil jeg indsætte et animeret billede. Jeg har været inde og finde et billede, så jeg trykker indsæt billede som fil. Går ind på mit skrivebord, hvor jeg har gemt billedet. Og går ned og finder den. Og sætter den ind her. Den er ikke animeret, før du kommer ind. Men det vil jeg vise om lidt. Så vil jeg indsætte et videoklip. Det kan jeg gøre ved, at jeg går op og får indsæt. Trykker på film. Og vælger bare en herfra. Jeg har ikke lige nogen film på min computer. Jeg gør lige til den her. Jeg laver den lige lidt større, så I kan se den. Og jeg laver dias mere til den sidste opgave, hvor jeg vil indsætte et diagram. Og der går jeg ind i indsæt, går over i diagram, og vælger egentlig bare en. Så kommer jeg ind på Excel herover, hvor jeg kan rette i den. Der kan vi få cola, Fanta, Candy og det er egentlig bare det. Så den lukker vi bare ned igen, og så kommer diagrammet ud. Og så vil jeg vise dig, hvordan det nu ser ud. Og der kan du så klikke på den for at høre den. Og det animerede billede. Og den film. Og diagrammet. Det var slut PowerPoint.